Velkommen til en Controller podcast. Denne gang så skal vi snakke om The Wolf Among Us, og med os i dag har vi mig, Bent Holsagen Hemmingsen og Dennis Hemmingsen. Og som sagt, så skal vi snakke om The Wolf Among Us. Det er jo, et spil, som der lige er blevet afrundet, en af de her Telltale Games episodiske spil. Og for dem, der ikke har fulgt med, så var det, hvornår var det? Var det onsdags, at det udkom? Den sidste episode? Tirsdag eller onsdag, alt efter hvilket format man spiller den. I hvert fald så udkom det deromkring, og fik afrundet den første sæson, hvis nu der kommer flere i rækken, og det kunne man jo måske godt... skulle vi lige sige, at måske skal vi prøve at holde os fra spoilers i første del af podcasten, og så kan vi måske snakke om nogle lidt mere spoiler-relaterede ting i slutningen, hvis der er behov, og så sørger vi for at advare til dem, der ikke har spillet. Men der kommer helt sikkert til at være spoilers på et eller andet tidspunkt, så hvis man ikke har spillet den endnu, skal man måske være lidt påpasselig. Ja, men vi prøver i hvert fald at holde sådan spoiler-ting sådan nogenlunde pakket ind i spoiler-alerts. Men vi kan jo starte med sådan at snakke, generelt om først og fremmest den her episode. Synes du, at det var en god episode sådan i forhold til de andre? Ja, jeg synes, det var en rigtig stærk episode. Jeg synes, det var en passende episode for det tempo, som det er lagt, og jeg synes, at der var tempomæssigt rigtigt og historiemæssigt rigtigt på den måde, som eller hvad skal man sige, til en afslutning af sæsonen eller serien. Mhm. Jeg er lidt i tvivl. Jeg er desværre lidt i konflikt. Altså, jeg kan godt lide den, eller jeg kan godt lide spillet. Jeg er ret vild med spillet. Jeg synes, episoden var underholdende og så videre. Men jeg synes, den stod ud ved at være mere... Den var mindre, der var mindre finføling i fortællingen, synes jeg. Jeg synes lidt, at man hurtigt sprang til action, hurtigt sprang til slutning. Man havde hele tiden en fornemmelse af, at det her, det er afslutningen. Det her, det gav mig en fornemmelse af, at det var sådan lidt, at det var lidt forhastet det hele. Og det vil jeg gerne komme lidt mere ind på, men det vil jeg ikke. Jeg sad tilbage med en fornemmelse af, at det var ikke helt så godt, som jeg havde troet, det ville være. Okay. Altså jeg synes, at den måde, som de startede den på, at det var en helt perfekt måde. Altså den måde, som de hurtigt kom til action, det fik det virkelig til at føle som om, at det var en slutning. Mm-hmm. I hvert fald, ja, på sæsonen i hvert fald. Og det synes jeg passede rigtig godt, det tempofyldt, der var i det. Og det var meget mere, end det har været i de tidlige afsnit. Ja. Og det synes jeg var passende, fordi det var det, som det havde lagt, det lagde op til, i hvert fald med det, som jeg spillede igennem. Det var det, som det havde lagt op til 5. episode. Altså du mener, afslutningen af 4. episode lagde op til, at det skulle være, nu skulle det virkelig afrundes her. Ja, præcis. Ja. Og der synes jeg, de gjorde det rigtigt. Altså, der er elementer af den 5. episode, som jeg ikke er helt sikker på, jeg 100% kan lide, men jeg kan stadig gå så langt til at sige, at serien som helhed lige nu står og ligger som mit Game of the Year, måske alt efter hvad jeg føler på dagen, om det er den eller South Park Stick of Truth. Okay, jeg vil helt klart sige, at jeg var i tvivl før, men nu er jeg helt sikker på, at det er det ikke for mig. For altså efter at have spillet episode 5, der synes jeg, at South Park var meget mere gennemført. Jeg må indrømme,
Jeg blev lidt skuffet af forskellige grunde, som sagt. Altså for eksempel en ting, som er sådan lidt mere en rammebetingelse, lad os kalde det det. Jeg ved ikke, hvor lang tid, at det tog dig at komme igennem episoden. Sikkert det samme som mig. Men, og nu er det her ikke den mest pålidelige kilde, men jeg synes også, at jeg selv tog lidt tid på det. Jeg mener, at min Raptor, den klokkede det ind til omkring lige under en time, at jeg havde siddet og spillet den episode. Og det passer altså måske lidt over en time, men i hvert fald omkring en time. Det synes jeg simpelthen er for kort tid. Og hele episoden føltes ekstremt forhastet for mig. Jeg synes ikke, at jeg synes ikke, de karakterer, som man havde introduceret, fik lov til at blive betydelige i episode 5. Jeg synes, en person, som det nok ikke gør, man spoiler så meget, fordi at hun er med lige siden starten, altså Snow White, hun fylder næsten ikke noget i den her episode. Jeg synes, det er for meget brudt op i store bidder, og de store bidder er for ubetydelige i forhold til hinanden. Nu har jeg spillet det igennem selv, og så var jeg meget ivrig, at det er sådan en ritual, jeg har, når jeg har spillet et Telltale game, at jeg ligesom lader være med at se nogle let's plays af det, og så spiller jeg det selv, og så ser jeg alle de let's plays som af de folk, jeg gider at følge, som spiller det igennem, eller som jeg synes er sjovere at se spille det igennem. Og jeg tror, jeg har set 4 walkthroughs, eller 4 let's plays af den her episode, og alle sammen spiller ud på lige præcis den samme måde. Det er så heller ikke der er ikke så kæmpe stor forskel på de valg, de har taget, men der er forskel på de valg, de har taget førhen. Der var en lille smule forskel på de valg, de tog i løbet af episoden, men alle responserne var 100% det samme. Næsten 100% det samme. Der var lige en enkelt karakter, som var med eller ikke med i den aller sidste scene, når episoden blev lukket ned og afsluttet. Men ellers så var det fuldstændig det samme. Det var ekstremt skuffende for mig. Okay. Ja, altså det er faktisk en ting, som jeg har været lidt interesseret i, fordi at jeg modsat med sådan noget som Walking Dead, har jeg ikke set nogen, der har let's playet den, simpelthen på grund af, at der ikke rigtig er nogen af de YouTubers, jeg følger, som der har spillet spillet. Jeg forstår ikke, det er en ting, jeg ikke helt forstår, hvorfor den ikke har nødvendigvis har fået den helt samme popularitet, eller ikke nødvendigvis den samme popularitet, men større popularitet, end det har. Den ene er baseret på serien Walking Dead, og den anden er baseret på en tegneserie, som er lidt mere obskur. Så. Ja, jeg synes, det er lidt utroligt, der ikke er flere, der har givet den chancen, men det er jo sådan noget andet. Ja. Jeg var faktisk interesseret i at se, hvor meget der egentlig ændrede sig, fordi at man spiller det jo på forskellige måder, og for eksempel med Walking Dead sæson 1, der udspiller spillet sig anderledes, alt efter de valg, man har taget. Og jeg var lidt interesseret i at se, hvordan den egentlig vil udspille sig med de forskellige valg. Og det lyder umiddelbart ikke som om, at det har gjort den store forskel. Og det er egentlig lidt skuffende. Altså nu skal jeg sige en ting, som det er måske også lidt for spoileragtigt. Okay, det gemmer vi. Men der er i hvert fald der er hele det der med, om man skal sende den ene og den anden karakter afsted til farmen. Ja. Og jeg tror stort set alle, altså jeg selv inklusiv, alle dem jeg havde set, der havde spillet det, valgte ikke at sende ens ven afsted, men de fleste havde valgt at sende den anden person afsted. Og der var næsten den samme udspilning. Altså, men hvis nu at der var en, der for eksempel havde sendt sin ven afsted, så kunne det være, at det havde gjort en forskel. Men ikke en særlig stor, fordi at den karakter fylder bare så utroligt lidt, selvom at man fra første episode af får en fornemmelse af, at den her person kunne da måske godt fylde lidt mere, men fylder overhovedet ikke noget i sæsonen, hvis du ved, hvad jeg taler om. Det er også det for obskurt at tale om på den her måde, måske. Ja, men i hvert fald, altså den større takeaway point, hvis man ikke har spillet det selv, eller hvis man ikke ved, hvem jeg snakker om, det er, at jeg synes i hvert fald, at der er for lidt effekt af ens valg
i The Wolf Among Us i forhold til The Walking Dead. Og der er nogle tilfælde, hvor at en person kan dø, og en person kan overleve, men den fornemmelse, jeg sad tilbage med til sidst, var, at det havde i virkeligheden ikke den store indflydelse på spillet, eller spillets slutning. Fordi at de personer, der kan dø og overleve, er personer, som alligevel ville forsvinde ud af hovedfortællingen, eller var en lille smule overflødige. Så det, sådan som jeg har set, det kan godt være, at jeg tager fuldstændig fejl. Det kan godt være, at der er en helt anden måde at spille spillet på, og det er lidt billigt og amatøragtigt, at jeg ikke har gennemresearchet det og spillet en gang til, som der egentlig var min plan. Men det kommer jeg til. Men jeg har ikke fornemmelsen af, at spillet kan udspille sig på mange forskellige måder. På trods af, at det ligger op til, at det er meget drevet af spillerens valg. Nej, altså den opfattelse har jeg egentlig også. Det er egentlig en opfattelse, jeg har haft fra de tidlige episoder, at det virkede, det lod ikke til, at der kunne ske de store forskelle. Så man kan sige, at helt hen i slutningen af spillet, der kan det måske have nogle konsekvenser, alt efter hvilket valg man tager, men måske ikke i det store hele som så. Man kan så sige, potentielt set, kan valgene hen mod slutningen måske have en påvirkning på en sæson 2, men det er også en smule usikkert, og det er selvfølgelig et spørgsmål om det egentlig handler lidt om, at man skal give den falske fornemmelse af, at ens valg har nogle konsekvenser, eller om de simpelthen, jeg ved ikke, måske har rushed lidt for meget igen og spillet i forhold til, hvad de gjorde med Walking Dead sæson 1 for eksempel. Altså man kan i hvert fald godt sådan sidde med fornemmelsen af, at måske var det en lidt stor opgave at have 2 episodiske spil. Uanset hvor stor en opgave man føler, det eventuelt er at producere de her spil og de her episoder, som de nu engang er opdelt i, så kan man godt sidde lidt tilbage og tænke, men er der en grund til, at stort set alle episoder i The Wolf Among Us, og faktisk også til dels i sæson 2 af Walking Dead, alle sammen ligger lige omkring en time til halvanden, i stedet for de der 2,5 timer, som de alligevel varede i, eller 2 til 2,5 timer, som de alligevel varede i sæson 1 af The Walking Dead. Altså jeg synes ikke, at jeg synes, de tager fat i for mange ting, man ikke får tid til at etablere, eller der ikke får lov til at etablere sig ordentligt. For eksempel hovedskurken i The Wolf Among Us, synes jeg nærmest ikke, man kender, og alligevel så skal man tage stilling til ham, og man skal være investeret i ham, og man skal, altså hele det der, den retssag og det der dilemma til sidst, hvor at det skal være sådan ligesom et spil med, at men så skal man overbevise alle de andre beboere i Fabletown, og han står herover og prøver at overbevise dem med sin retorik og sin tale, men man har ikke den der fornemmelse af, at altså i teorien, jeg kan godt, hvis nu at jeg tænker ud over spillet, så kan jeg godt sådan sige, okay, jamen der er der måder, hvor at mafiaen er hurtigere til at reagere, altså hvis nu man skal lave den parallel, at det organiserede kriminalitet, som han repræsenterer, at de er hurtigere til at fylde en funktion, hvor de kan i gåseøjne hjælpe almindelige borgere i samfundet, hvor at regeringen, som Bigby Wolf og Snow White og så videre repræsenterer, at de er langsommere, fordi det er hele tiden igennem, at det er hele tiden by the book, det er hele tiden, hvad siger loven og så videre. Og det er et interessant dilemma, der bliver spillet op, at har den anden side så ikke også en plads i samfundet, selvom at det ikke er by the book, og det ikke er, selvom det er kriminelt, det som de foretager så meget af tiden og så videre. Men det bliver aldrig rigtig spillet ordentligt, det tema, og man har aldrig rigtig den der fornemmelse af, at man er i tvivl, om man sådan skal sige, okay, jeg kan godt se, hvad du siger. Fordi man er hele vejen igennem, tænker man bare, nej, du er et røvhul. Du har ikke hjulpet nogen som helst. Altså, man får sådan nogle små eksempler, hister her i de forskellige episoder, hvor at skurken er,
at man ved, at men han har måske lige hjulpet den her person, og han har beskyttet den her person, men samtidig ved man også bare, at han har sat dem i nogle situationer, som gør, at man sagtens kan argumentere for, at det er ren manipulation, det er ren slavegørelse og så videre, så man er slet ikke i tvivl om, at han er et svin. Nej, men altså, man kan sige modsat, at så er det selvfølgelig, man kan sige for de andre side af, at der kan de måske godt se fornuften i det, ikke? I stedet for Snow White og Bigby Wolf og man kan sige Crane, som der styrer det til at starte med, ikke? At det kan føle lidt mere som jamen altså det her det er loven, det her det er lidt mere dictatorship på et eller andet punkt. På nogle punkter ikke helt på den måde, men et styre der bestemmer, sådan her skal det bare være, og hvis ikke får jeg sklammer, så er det ud til farmen og så videre, ikke? Ja, helt sikkert. Så jeg synes at jeg synes slutscenen spillede egentlig meget godt, spillede meget godt op, og helt slutningen var egentlig også det der var helt til slut, synes jeg også var ret interessant. Men hvis nu vi lige starter med at give det en tommel op eller ned, eller en eller anden form for lynhurtig vurdering i en sætning, inden at vi lige hopper over i Spoiler City. Hvad vil du sige? Altså, jeg ved ikke, om man skal give det en karakter, eller om man skal give det tommel op eller tommel ned. Jeg vil sige, at det er en rigtig, rigtig fed historie, som hvis man er til sådan noget som Telltale's Walking Dead, samtidig at man måske gerne vil have lidt mere action, så er det en fantastisk serie. Jeg synes klart, det er en af de bedre spil i de senere år, og man kan sige, den falder helt ind i min jord. Den har den der ikke for at gøre for langt, men altså den har rigtig fede omgivelser med en 80'er-agtig jo, den har helt klart det der neonpræg, sådan noget 80'er blandet med noir detektivhistorie. Det er der ingen tvivl om. Så plus blandet med hele det der Fable-univers, som er altså New York i New York blandet med fantasy fra gamle eventyrfortællinger. Og det har sådan et helt unikt præg. Det er den der neon lyserød blandet med mørke toner og overnaturlige væsener, som er helt sådan goth-agtig og fantastisk på sin egen detektivagtige jazz saxofon, pornosaxofon i baggrunden-agtige facon. Eller det er det måske ikke. Måske er det mere, det er mere sådan noget orgelmusik. Det er mere sådan noget, det har sådan et Blade Runner uden overhovedet at have noget med Blade Runner. Ja, der er Blade Runner, jeg tænkte på, ja. Altså, og man kan sige, det giver en meget, meget speciel stemning, og jeg synes, det er en rigtig fed måde. Nu ved jeg godt, det kommer fra den her det er mange sætninger, du får sagt. Tegneserie. Men jeg synes, det er en rigtig fed måde, de får de her fairy tales blandet ind i hinanden. Så tommel op. Ja. Jeg vil sige tommel ned til den her episode, men tommel op til hele spillet. Så selvfølgelig skal man spille den her episode, men jeg synes ikke, at jeg synes, den er forhastet, og jeg har set andre omtale den som som episoden, der binder det hele sammen og så videre. Jeg synes, den er ekstremt forhastet. Men som sagt, hele spillet som helhed ekstremt meget tommel op. Men nu springer vi over i Spoiler City, og det vil ikke tage så lang tid, men vi har lige et par ting at snakke om. En af tingene er, jamen altså, nu har vi snakket om, eller jeg har nævnt ham som hovedskurken, The Crooked Man. Synes du, han var veletableret som karakter? Nej. Ikke helt. Jeg kunne meget godt lide karakteren, men man lærte ikke nok om ham at kende, synes jeg. Jeg er fuldstændig enig. Jeg synes, det er en af de store svagheder, især ved den her episode, det er, altså sidste afsnit, som jeg har hørt lidt kritik af, eller forrige episode, som jeg har hørt lidt kritik af, kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg kunne godt lide, at det var langsommere, og der
der var lidt mere detektivarbejde og så videre. Og så kommer vi til det her ekstremt actionfyldte afsnit, og der er næsten ikke plads til at snakke om, hvem Crooked Man er, hvad han har af evner, hvad der gør ham stærk, hvad der gør, at han intimiderer de andre. Man kan kun sidde og gætte, men man forstår det nærmest ikke. Og når afsnittet er over, så hvis man er mig, så har man smidt ham i Wishing Well, og han er død. Og det betyder så, jamen så er han jo ikke med mere, så man kan ikke få videreudviklet ham. Man kan kun måske tale om ham og så videre, men nu skal man til at etablere en ny skurk eller en ny fortælling. Så jeg synes, han er problematisk. Jeg kan nemlig ligesom dig rigtig, rigtig godt lide ham på papir eller på idéplanet, men jeg synes ikke, at han er særlig veludført, desværre. Jeg synes også, det er der, hvor at serien taber lidt af, at den ikke bruger de her 2 til 2,5 time på hver episode. Ja. Fordi at jeg kan faktisk rigtig godt lide de karakterer. Jeg kan godt lide Crooked Man og hans håndlangere. Jeg synes, der ligger rigtig meget interessant karakter bag dem. Ja. Men man får bare ikke nok ud af dem. Og det er lidt en skam, vil jeg sige. Og der synes jeg, at Walking Dead-spillet har en bedre balance. Det er klart, i hvert fald der er også sæson 1. Ja, jeg synes faktisk også, altså personligt synes jeg også sæson 2, fordi at den lover ikke for meget. Hvor i Wolf Among Us, der er karaktererne så specielle, at man vil gerne vide mere om dem. Hvor i Walking Dead, der er det sådan lidt mere, jamen det er lidt mere almindelige personer, de behøver ikke at være så mystifystiske. Jo, man vil gerne måske vide lidt om deres baghistorie og så videre, men nogle af dem er bare nogle dudes og nogle girls og så videre, som lige pludselig befinder sig i den her zombie-apokalypse. Og det er bare ikke tilfældet i Wolf Among Us, fordi det er en etableret virkelighed, som har foregået i mange, mange, mange år i New York, et bestemt sådan fairytale-agtigt New York, og derfor vil man også gerne have lov til at vide, hvad fanden er det for nogle karakterer, hvorfor er det, at de lige pludselig skal føles, hvorfor skal jeg leve mig ind i dem, hvad er det, der er specielt ved at være en fable frem for et almindeligt menneske, udover at de ser lidt gakket ud, eller sådan noget. Og det synes jeg, det ræser den lidt for hurtigt over, eller det ræser spillet lidt for hurtigt over, synes jeg. Ja, lad os springe. Jeg har lige et par andre spoiler-emner, og dem skal vi hurtigt igennem. Bigbys nye form, eller hans full-out wolf-form, hans ulveform, hvad synes du om den? Jamen, det var det, som jeg nævnte lidt tidligere, at der var en ting, som jeg havde lidt blandede følelser med. Ja. Jeg synes, det er sådan et, okay, nu er han lige pludselig en kæmpe ulv. Altså, jeg kan godt se det på en måde, at man kan sige, at da han kæmpede der mod Bloody Mary i den scene, Bloody Mary gik også nærmest i en final form. Ja. Men jeg tror, jeg havde det lidt sådan, var det nødvendigt? Altså, jeg kan godt følge dig med hensyn til, om det er nødvendigt eller ej, at være skeptisk over for det. Hvis vi snakker om, at hvorfor bruge tid på at introducere sådan noget her, bare for wow-effekten, når man giver spillet eller episoden så lidt tid. Fordi at det er jo mega, altså jeg synes, det var mega fedt. Det var en fed kamp, men det var meget, meget kedeligt at spille, sådan, eller det var nærmest kedeligt at spille sådan gameplaymæssigt. Der var ikke noget specielt over den. Der var ikke nogen effekter af det, du gjorde. Du vil blive, altså Bloody Mary river dig i fjeset, uanset om du formår at præparere eller ej. Du laver alle de samme ting. Du har ikke rigtig nogen indflydelse, du skal bare trykke nogle knapper, og så sker det her. Og det ser badass ud, helt klart, men hvorfor skal man se det her? Altså, er det bare for, at man skal slå en ellers rigtig, rigtig sej skurk inde ihjel, sådan så at man føler, at der sker noget stort i episoden? Hvorfor ræse frem til det? Hvorfor ikke bruge en time ekstra på at få det hele fortalt ordentligt? Det var sådan, jeg havde det i hvert fald. Ja, og jeg vil også sige, altså, jeg kunne væsentligt bedre lide den actionsekvens, der var i starten af episoden, som jeg synes, der var en rigtig god måde lige at få gang i episoden og mod slutningen.
Ikke at jeg nødvendigvis synes, den her var dårlig, men jeg sad sådan lidt tilbage med, okay, det er en kæmpe stor ulv. Hvordan bliver han til en kæmpe stor ulv? Det forstår jeg ikke. Altså, Jeg ved godt, det er eventyr og så videre, men... der er så mange til, altså hvis det er, altså, hvis det er kriteriet for din skepsis, så har vi langt igen. Nej, okay, jeg kan godt følge dig lidt, men det, altså jeg synes mere, at problemet var, at de havde utroligt travlt med bare at fyre alt deres krudt af på meget kort tid. Jeg ville gerne have haft The Woodsman var med i den episode. Ja, det kunne have været meget fedt. Han burde jo egentlig også fylde noget der. Ja. Men de har jo ikke rigtig brugt noget tid på at fortælle os, hvordan at de forskellige karakterer har forhold med hinanden. Kun enkelte af dem. Og det gjorde det lidt besværligt, synes jeg. Altså, det var sådan ligesom svært at se, hvorfor at de der to, hende der bartenderen og hendes ven der, hvorfor at de var med, bortset fra, at bartenderen har mistet sin søster. Men der er jo sikkert mange, der har mistet et familiemedlem til The Crooked Mans banditteri. Så hvorfor lige præcis dem? Ja, det er fordi, man kender dem fra tidligere. Ja, altså det virkede som den her lille kerne, som vi har mødt i spillet, de fik det til at virke lidt som om, det er de eneste Fables, der er. Ja, så Fabletown virkede utrolig småt af den måde, de præsenterede det på. Ja. Springer hen til et emne, som jeg synes er enormt spændende. Det var, det var den absolute slutning med Nerissa, hende The Little Mermaid. Hvad fanden betyder den slutning? Og hvad gjorde du? Jeg fulgte efter hende. Ja, det gjorde jeg også. Uanset hvad, så stopper episoden lige meget, hvad man har valgt. Men det tyder jo på, at der kommer en sæson 2. Det gør det i hvert fald. Altså man kan så sige, at de slutter af med fortsæt historien i bøgerne, ikke? Altså men udover at Telltale selvfølgelig har mange projekter i gang og sådan noget, så kan jeg ikke forstå, hvorfor der ikke skulle være en sæson 2. Så skulle det være på grund af meget lave salgstal eller sådan noget. Ja, det tror jeg ikke er tilfældet. Det vil jeg heller ikke tro umiddelbart, nej. Men lige hurtigt tilbage til emnet. Hvad tror du, det betød? Jeg ved det ikke. Var hun i virkeligheden Faith? Det tror jeg ikke. Eller var alle pigerne den samme? Var de kloner af hinanden? Jeg tror ikke nødvendigvis, at hun var hende selv. Jeg tror ikke nødvendigvis. Du tror ikke, det var Nerissa, man mødte? Nej, det følte jeg mig ikke sikker på, det var. Nej, det er nemlig også en mulighed. Og det lægger jo lidt op til, at Bigby skal være i tvivl om det er hende, der står bag det på en eller anden måde. Ja. Det var jo, altså, hun afslører sådan lidt kluntet, at det var hende, der det var hende, der fik de 2 piger dræbt der. Og at det var hende, der satte efterforskning i gang ved at flytte Faith afhugget hoved derhen. Men afhugget hoved, jeg kommer til at tænke, jamen, kan det være, at der var nogen, der bare tog det der ribbon af hende? Fordi så falder hovedet jo af. Det har nok været det, ikke? Så kan det være, at det var Nerissa, eller hvem end det var, man så, der gjorde det? Altså, det virkede som om Nerissa havde en meget tydelig plan med, at hun ville have The Crooked Man væk. Ja. Og at hun sagde lidt sådan, at det kan måske være, at det ikke var den rigtige metode, men det blev gjort i det mindste, ikke? Og det var bedst for os alle sammen. Det virker også lidt, altså en anden ting er, at jeg synes, at det virker som om, nu har jeg ikke læst, jeg har læst utrolig lidt af Fables, og så jeg har ikke noget ærligt billede af, hvordan det hænger sammen, men alligevel så virker det som om, at de har jo haft utroligt travlt med at slå karakterer ihjel i spillet, hvor at man forestiller sig, jamen de her Fables er jo sådan nogle eventyrlige karakterer, der burde leve i lang tid, så altså, slår de dem hurtigere ihjel end i tegneserien? Det ved vi jo selvfølgelig ikke, hvis vi ikke har læst det, men
Får vi, altså, jamen, det leder mig til, altså, til det sidste spørgsmål, altså får vi Donkey Skin Girl se i sæson 2 eventuelt? Æselhudspigen, hende der, som det hele startede med, The Faith, eller hvad hun hed. Det er et godt spørgsmål. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal forvente af en sæson 2. Altså man kan sige, at det er jo sikkert, altså Nerissa vil nok komme til at spille en stor del af det på et eller andet punkt, men om man jager hende, eller om det har jeg svært ved at forestille mig til gengæld, men hvis de går lidt The Walking Dead-vejen og siger, vi spiller en anden karakter, den har jeg svært ved at forestille mig godt nok. Men ja, altså jeg blev lidt... Altså det vil nok heller ikke hedde The Wolf Among Us 2 med en anden karakter. Det kan selvfølgelig være rigtigt, ja. Så spiller man Tusen. Toad. Det vil være cool. Eller grisen. Ja, Colin. Men meget længere kommer vi ikke, og vi er allerede kommet rigtig, rigtig langt, synes jeg. Snakket rigtig, rigtig meget, som altid. Men lad os sige, det var det. Og altså, hvis I lyttere har noget som helst kommentarer, hvis nogen af jer har læst Fable-tegneserierne, eller selv har spillet det, så må I meget, meget gerne dele jeres tanker om alt det, som vi har snakket om her. Hvad synes I? Kunne I tænke jer mere af den her slags podcast? Jamen altså, bare byde ind med alt, hvad I har på hjertet omkring det her, og så sørger vi for at holde dialogen kørende. Skal vi sige, det var det? Lad os gøre det. Tak fordi I lyttede med.